da jeg startede 2021, var det med forhåbning om, at det ville gå mega godt det her år, og at jeg ville prøve at sætte fokus på at få det mentalt bedre efter, at begge hestene har været skadet, så det er ingen hemmelighed, at jeg har været sådan rimelig langt nede i forhold til med det psykiske. Og jeg føler endelig, at jeg er sådan ved at komme ovenpå, og så sker der det, at vi må sige farvel til en af vores heste, Coco, som er Flowers mor, har haft astma siden 2014, og har levet med astma i en del år, hvor der var mange, der ville have aflivet deres heste fra start af, hvis de havde fået astma konstateret. Men vi gav Coco en chance, fordi vi rigtig godt kan lide hende selvfølgelig. Hvor vi føler, at man ikke bare skal sige farvel til en hest, fordi at de har fået en bestemt sygdom. Så vi fik noget medicin til at medicinere hende på hendes dårlige dage, hvilket også har fungeret. Og hun har været aktiv. Hun måtte selvfølgelig ikke blive reddet, men hun måtte godt gå små ture. Selvfølgelig ikke for tit, fordi at det ville gøre, at hun blev ved med at hoste. Så derfor har hun bare fået det stille og roligt, fordi at vi ville selvfølgelig ikke have, at hun blev overbelastet, og at hun skulle komme til skade i forhold til med, at hun ikke kunne få bedre med sin astma. Så sker der det, at den 3. marts, der stopper hun med at spise, og hun stopper med at drikke, og hun stopper med at gå på toilettet. Det sker om eftermiddagen om aftenen. Og vi tænker, at det kan bare være, at det er en dårlig dag, så vi prøver at medicinere hende. Men det kan ikke rigtig lade sig gøre, når hun ikke vil spise. Så vi prøver at lave mas til hende og køber gulerødder og prøver ligesom at gøre alt for, at hun kan få noget væske og noget mad. Men onsdagen, der om aftenen, så begynder hun at lægge sig ned, hvilket er ekstremt unormal adfærd for Coco. Fordi når hun har astma, så har hun svært ved at trække vejret, når hun ligger ned. Og så ved vi godt, at den er ved at være gale, ikke? Så har aftenfoder og går ind, og jeg går over og tjekker til dem en gang hver time, indtil klokken er 22. Og jeg synes egentlig, hun har det fint. Hun havde stadig ikke spist eller drukket. Men jeg tænker, okay, det skal nok gå. Så jeg går i seng, og om torsdag morgen, der fodrer min far hesten om morgenen. Og han siger, at Coco vil stadig ikke spise, men han synes, at hun har fået det lidt bedre. Og jeg har selvfølgelig skole der om torsdagen, online skole. Så jeg skynder mig lige over og kigge til hende, inden jeg har team. Og det er ikke godt. Coco hun ligger ned hele tiden og rejser sig, og hun er stadig ikke skidt. Og hun har ikke spist, og hun har ikke drukket. Så min mor hun går ud og prøver at sætte Coco ud. Og hun kan godt se, at det går ikke. Hendes krop havde givet op. Og det var så hurtigt, at jeg slet ikke nåede at registrere det i mit hoved. Så min mor ringer til dyrlægen kl. 8.30 torsdag morgen og bestiller, at Coco skal aflives. Ja, og efter min mor har ringet, så har jeg jo undervisning. Og jeg kunne bare overhovedet ikke holde mig selv sammen. Jeg tudede hele tiden, og det hele var bare gået så stærkt, og jeg kunne slet ikke forstå, at Coco skulle aflives, fordi at jeg har aldrig prøvet at se en hest blive aflivet, og Coco betyder rigtig meget, stadig selvom hun er død nu, betyder rigtig meget for mig, fordi at hun har givet mig den største gave i mit liv, som selvfølgelig er Flower. Og jeg skylder bare Coco alt, føler jeg, fordi hun har givet mig Flower, som sagt. Og ja, men der var bare ikke mere, vi kunne gøre. Og selvom at jeg stadig ved, at det er den rigtige beslutning, så gør det mig stadig virkelig ked af at tænke på, at vi ikke kunne gøre mere for Coco. Og ja, det er, da jeg havde undervisning til klokken var 14, men dyrlægen sagde, at hun ville komme omkring klokken 14, så tænkte jeg, at jeg ville lige have nogle af de sidste billeder og videoer med hende. Så jeg gik ud omkring klokken 12 og tog tidligere fri fra skolen, og tog nogle videoer og billeder af hende, som jeg vil lave i en anden video. Jeg ved ikke, om den her kommer først op, eller om den anden gør, fordi at jeg har det egentlig fint nok med at snakke om det, men lige så snart jeg ser videoer og billeder af hende, så bryder jeg sammen. Og selvom det er 2 uger siden nu, så er det stadig hårdt for mig at kigge og se og fortælle om. Men ja, jeg går ud og tager de sidste billeder og videoer af Coco, og hun ligger ned hele tiden. Hendes ben, de står simpelthen og ryster helt.
og hun har svært ved at finde ro. Hun går rundt mellem skuret og udenfor, og så ligger hun så ned, og så rejser hun sig op, og hun har svært ved at få vejret. Det var faktisk rimelig forfærdeligt at se, fordi at jeg har selvfølgelig oplevet, at en hest har det dårligt, men jeg har aldrig oplevet, at det har været så slemt. Så det var godt, at dyrlægen kunne komme. Klokken 14.15 kommer dyrlægen, og vi får fortalt, hvordan Coco har haft det, og at dyrlægen er selvfølgelig enig i, at det er en rigtig beslutning. Så dyrlægen fortæller os, hvordan proceduren vil foregå, at hun får noget bedøvende, og så får hun det, som der bliver aflivet. Det er jo en slags overdosis. Så vi går ud og henter Coco, og Coco bliver bedøvet, mens at de andre fire heste står og kigger på det. Og så trækker jeg Coco hen til der, hvor hun skulle blive aflivet. Og det er omkring ved foldene, fordi vi synes, at det ville være godt, at hestene kunne se, hvad der foregik. Så ja, jeg trækker hende selvfølgelig hen til det sted, hvor vi vælger at aflive hende. Og der, altså Coco står bare totalt afslappet. Hun kan jo ikke mærke noget. Så dyrlægen kommer med aflivningssprøjten, og jeg står bare og tuder. Og ja, Coco får sprøjten, og hun begynder at slappe lidt mere af. Og så får hun den der overdosis, som gør, at hun så falder om og så dør. Og ja, det er noget af det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Også fordi, at det er svært at se, at man, altså at man står med et liv i hænderne, og så er det bare død. Altså, det var en hård dag, vil jeg sige. Men når jeg tænker tilbage, så havde Coco det heller ikke godt de sidste få timer af hendes liv. Så det var i hvert fald en rigtig beslutning, og dyrlægen roste os også for at have taget beslutningen, fordi at Coco kunne nok godt have gået nogle flere dage, men det ville ikke være humant, fordi hun ville lide. Og ja, det gør mig i hvert fald glad, at vi har kunne gøre alt, vi har kunnet for Coco, og ikke have trukket den så langt ud, at hun ikke ville kunne holde ud at være i live, og at det er en human aflivning, og ikke noget, hvor hun er gået i krampe eller noget. Så ja, det var en meget hård dag, men jeg er i hvert fald glad for, at Coco har lært mig alt det, hun har, for hun har lært mig virkelig meget, selvom at det var primært Stines pony. Jeg er i hvert fald også glad for, at hun har givet mig flagre, og jeg håber, at jeg kan give arven videre snart, fordi flagre vil jeg meget gerne have i fol. Og det kunne bare være fedt at sige, det er en Coco. Coco er blevet mamma. Og ja, Coco var en rigtig dejlig pony. Det var hun altså. Og jeg har også klippet noget af hendes mane af, og jeg håber, at jeg kan få lavet et armbånd med det, men jeg er også lidt nænd over det hår, fordi det er jo noget af det sidste, jeg har fra hende. Men nu må vi se. Det var en hård dag. Meget hård dag. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal afslutte den her video, fordi at det er en video, jeg har lavet til ære for Coco, eller hvad man kan sige, så er det også bare sådan lidt mærkeligt at sige tak, fordi du så med. Men ja, nu er jeg færdig med den her video.